Hvis du nu er One Direction-fan, så er der faktisk umådeligt godt nyt. Fordi du kan faktisk komme til at møde de her vidunderlige drenge i egen høje person. Oven i købet til den totalt udsolgte koncert, der løber af stablen den 10. maj inde i Forum. Det du skal gøre, det er, at du skal møde op foran radiostationen The Voice. Det er altså dem, der giver dig chancen i morgen for at vinde den her fuldstændig unikke og sublime præmie. Adressen er... Er du klar? Mileparken 20A i Skovlunde. Det er altså Mileparken 20A i Skovlunde. Det er kl. 15 i morgen, så kan det være, at det er dig, der skal møde alle drengene fra One Direction, og ikke mindst komme med til koncert den 10. maj i Forum. Rigtig meget held og lykke med det.